Har du nogensinde tænkt over, hvad der virkelig sker, når du tænder for en kontakt? Du sætter gang i et helt usynligt system. Et system, der er bygget med et eneste formål. At passe på dig. I dag der kigger vi ind bag væggene og ser på den geniale ingeniørkunst, der holder os alle sammen sikre. Ja, ved første øjekast ligner det måske bare et virvar af ledninger og dimser, men hver eneste lille del spiller en altafgørende rolle. For hvordan kan det egentlig være, at den her samling af metal og plastik forhindrer dit hus i at brænde ned, hver gang du bare vil lave en kop kaffe? Okay, så lad os komme i gang. Men før vi kaster os over løsningerne, så er vi nødt til lige at forstå selve problemet. Hvad er det for en udfordring, hele det her system er designet til at løse? Tænk lige over det et øjeblik. Det virker jo så simpelt, ikke? Men den strøm, der skal til for at varme vand op så hurtigt, den er altså ret voldsom. Og uden nogen form for kontrol, så kan præcis den samme energi, som giver dig varm te, rent faktisk smelte isoleringen på ledningerne inde i væggen, og i værste fald starte en ildebrand. Så hvad er det, der holder de her kræfter i skak? Svaret er heldigvis ikke gætværk eller tilfældigheder. Det er en benhård og præcis videnskab, der hedder dimensionering. Og det handler i bund og grund om at vælge de helt rigtige komponenter til opgaven, så de kan håndtere strømmen uden nogensinde at komme i nærheden af et farligt punkt. Og det vilde er, at hele den her komplekse proces faktisk kan kos ned til en eneste fundamental regel. En simpel, men utrolig elegant ulighed, som er selve fundamentet for al elektrisk sikkerhed. Ja, stort set alt, hvad en elektriker laver for at beskytte en installation mod overbelastning, det bygger på den her ene formel. Den sørger for, at alle delene i systemet spiller perfekt sammen. Og her er den så, den gyldne regel. IB er mindre end eller lig med IN, som er mindre end eller lig med IZ. Okay, det ser måske lidt kryptisk ud, det ved jeg godt, men bare rolig. Nu skal vi bryde den ned bid for bid. Altså, lad os starte med IB. Det er faktisk ret simpelt. Det er bare dit apparats tørst efter strøm. En elkedel er meget tørstig, så den har en høj IB. En lille sparepære, den er slet ikke særlig tørstig, så den har en lav IB. Det er altså vores udgangspunkt, hvor meget strøm skal vi bruge. Så har vi in. Og hvis vi nu bliver ved vores vandanalogi, så kan du tænke på sikringen som en slags sikkerhedsventil. Den sidder og holder øje med flowet. Hvis der pludselig kommer for meget vand, altså for meget strøm, så smækker ventilen i og lukker for det hele for at forhindre en oversvømmelse. Den skal selvfølgelig kunne klare lidt mere end apparatets normale behov, altså IB. Og til sidst har vi IS. Det er selve vandrøret, altså kablet inde i væggen. Røret skal selvfølgelig være stærkt nok til at håndtere det normale flow. Men, og det her er hele pointen, kablet skal altid være stærkere end sikringen. Røret skal kunne modstå et meget højere tryk end det, sikkerhedsventilen er sat til at lukke ved. På den måde kan vi være 100% sikre på, at det altid er sikringen, der giver op først, og ikke kablet, der er gemt væk inde i væggen. Okay, teori er én ting, men lad os se, hvordan det her rent faktisk virker i den virkelige verden. Vi tager vores elkedel igen og ser, hvordan en elektriker ville bruge den gyldne regel, helt konkret. Jamen, processen er ret logisk og systematisk. Først find ud af, hvor meget strøm apparatet sluger. Det er IB. Bagefter vælger man en sikring, IN, der er lige en takt større. Derefter vælger man et kabel, IZ, der er markant stærkere end sikringen. Og til allersidst, så tjekker man lige, at regnestykket går op. Og her har vi så tallene fra et helt konkret eksempel. Vores elkedel bruger 9 ampere, så vælger elektrikeren en standard 10 amperes sikring, altså lige over de 9. Derefter vælges et helt almindeligt 1,5 kvadratmillimeter kabel, som når det er installeret korrekt i en væg, kan klare hele 19 ampere. Og her kan du se, hvorfor det virker. 9 er mindre end 10, og 10 er meget mindre end 19. Reglen er opfyldt. Det betyder, at sikringen altid vil springe, længe før kablet overhovedet kommer i nærheden af at tage skade. Systemet er sikkert. Færdig. Men overbelastning er jo kun den ene type fare. Hvad sker der, hvis en ledning bliver klippet over, eller der på en anden måde opstår en kortslutning? Det er en fuldstændig anden situation, og en meget, meget voldsommere en af slagsen. Ja, her skal elektrikeren faktisk planlægge for 2 helt modsatte ekstremer. Først den minimale kortslutning. Den sker typisk længst væk fra eltavlen, hvor modstanden er størst. Her er bekymringen, er fejlstrømmen overhovedet kraftig nok til at springe sikringen hurtigt nok? Og så er der det andet scenarie, den maksimale kortslutning, lige ved eltavlen. Her er energien enorm, og spørgsmålet er nu, kan sikringen og kablet rent fysisk overleve den her voldsomme energiudladning uden at eksplodere?
For at finde ud af, om sikringen er hurtig nok, bruger man de her kurver. Det er super smart. For enhver given strømstyrke, du ser på den vandrette akse, kan du gå op og aflæse på den lodrette akse præcis, hvor mange millisekunder det tager for sikringen at springe. Det er ren fysik, sort på hvid. Og her er det smukke ved det hele. En beregning for vores installation med elkedlen viser, at ved den værst tænkelige minimale kortslutning, der kan kablet holde til energien i 8,15 sekunder, før det tager skade. Men når vi så tjekker sikringens kurve, så kan vi se, at den er garanteret til at springe på kun 0,1 sekund, altså kablet er beskyttet med en kæmpestor sikkerhedsmargin. Okay, så nu har vi set, hvordan systemet beskytter os mod både de langsomme overbelastninger og de lynhurtige kortslutninger. Men hele den her sikkerhed, den afhænger af en utrolig mængde små detaljer. For et kabels kapacitet, den der IC-værdi, det er ikke bare et fast tal, det ændrer sig hele tiden. Er det en brandvarm sommerdag, jamen så kan kablet klare mindre strøm. Ligger det i en stor bunke sammen med andre varmekabler, så kan det klare endnu mindre. Er det pakket godt ind i isoleringen i væggen, igen, så falder kapaciteten. Man er simpelthen nødt til at tage højde for det hele. Og se bare på den her tabel. Den viser det helt perfekt. Et kabel, der hænger frit på en væg, kan komme af med sin varme meget nemmere end et kabel, der er begravet inde i en tyk, isoleret væg. Derfor har det nøjagtigt samme kabel vidt forskellige sikkerhedsværdier, alt efter hvordan det er monteret. Kontekst er simpelthen alt. Og det her leder os frem til den helt store konklusion. Elektrisk sikkerhed bor ikke i kablet alene. Det bor heller ikke i sikringen alene. Nej, sikkerheden opstår i det perfekte samspil imellem dem. Det er et gennemtænkt system, hvor hver enkelt del er nøje udvalgt til at passe på den næste i rækken. Det er et helt system af skjulte vogtere, der arbejder i stilhed 24 timer i døgnet. En elegant balance mellem fysik og ingeniørkunst, som sørger for, at vi kan leve vores moderne liv helt trygt. Og det hele, det starter med en simpel gylden regel.